Søren nu vil nyde, Søren, så giv den som Jan Gindberg og giv os talen til nationen, eller i hvert fald Midt- og Østjylland, og jeg tror, nyde Søren er ved at være klar på altanen fra toppen af Torvscentret. Lad os høre. Man kan starte ikke åbne for radioen. Hør den ene badehæt efter den anden lukker det ene gang sludder ud efter det andet. Hvor længe skal vi finde os i at blive belemret med voksne mænd, der i tidsrummet mellem 6 og 10 opfører sig som Brian og Penny, der sidder nede på bageste række i folkeskoleklassen og smider viskelæder og tykkergummi i nakken på os andre? Hvor længe skal vi finde os i at blive belemret med... Hvordan har de så? Ny side! Og længe skal vi døje med den ene plathed efter den anden, at den bliver udsendt til den hjælpeløse befolkning, der jo må ryste på hovedet over den talentløshed, som kun kan overgås af de folketingspolitikere, vi så generøst har skænket magten i vores kære lille land. Hvor længe skal vi stiltigende se på, at det ene morgenshow efter det andet, som en anden kleptoman, stjæler de andres idéer og driver rovdrift på andres styrtbetalte og gennemprøvede koncepter? Har vi ikke længe nok savnet de seriøse radioprogrammer, hvor herre og fru Jensen kan ringe ind, spille bango, sende fødselsdagshister og efterlyse bordfløjte undulater i folkeoplysningens tjeneste? Hvor længe endnu skal vi høre Nick & Jay, når fremragende musikere som Hansi Hinterseer og Lars Lilholt frister en ussel tilværelse på blokvognene på landets markedspladser? Og til enkeballerne i pigernes gro i Åndsild. Hvem vil klandre den desperate lytter, der i samfundets tjeneste lader sig friste til at finde 5-6 kilo plastikspringstof frem og sætte det på en sendemast og sende den ud i glemstens allermørkeste hvilested? Hvem kan blive overrasket, hvis hele den samlede danske lytterskare på én gang vælger at droppe radioen og i stedet planter sit hårdt prøvede læme i en sofa omkranset af skåle med chips, fade med sandwicher og flasker med øl, vin og sodavand og tænde for tv-apparatet? Nogen må gøre noget! Tak! Yeah!